Now pay close attention. You may not know it, but the next Great Depression is right around the corner. People will lose their jobs, then their homes. It's going to be the perfect time for the race. A hard sport for a hard age. Millions watch the raw footage streamed live over the net. The drivers are convicts and the rules are simple. It's kill or be killed. Frankenstein, a death row inmate with a steel mask, is the crowd's favorite. Behind that plate is a face so torn up and burned from a half-dozen crashes that nobody can stand the sight of it. But shoot him, burn him, run him over, he just won't die. He's won 4 races. Just one more and he wins the ultimate prize. Freedom. Der er selvfølgelig scoret 3 ved. Og det der så er blevet dømt på, det er, at der er blevet brændt straffespark, så det er blevet til... Der har vi en mere. Og spiller. Og i mine øjne, så er der faktisk ikke så meget raffel mere. Jeg synes helt klart, at den her den går til Jim. Ja! Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Jeg kan ikke komme ned, om jeg så vil. Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil.
bowler. Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Jeg kan ikke komme ned, om jeg så vil. Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Jeg kan ikke komme ned, om jeg så vil. Er det en fugl? Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Jeg kan ikke komme ned, om jeg så vil. Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Jeg kan ikke komme ned, om jeg så vil. MDMA i min vodka mixer, det er ligesom en kæmiko. Jeg kom med kun, Gordon Ramsay kom forbi i går. Han vil lade min tricks. Så kom med op den sviner, en dipper for at kende sin plads. Jeg kan ikke komme ned. Nej, det er for sent. Jeg svæver højere end en satellit. Nik ind, jeg tog en morfinpille, kan ikke mærke min ben. 99 problemer, men det er ikke min ring. Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Jeg kan ikke komme ned, om jeg så vil. Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Jeg kan ikke komme ned, om jeg så vil. Jeg er en luftballon. Jeg er en pejsdag. Jeg overskyndes som solen. Jeg har ikke brug for bling bling. Jeg er king king, du er ingenting. Jeg rykker din gas som swing king. Din kast, hun er kinky. Og hun smager på min dingling. Jo, folk de tror jeg er Superman. Hun viser hvad sin kusse kan. En tusind-lap i din truskan. Okay, jeg sagde en tusind-lap i din truskan. Min dæk er stadig på en elefant. Lukker lige som diamant. Jeg bowler. Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Jeg kan ikke komme ned, om jeg så vil. Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Jeg kan ikke komme ned, om jeg så vil. Er det en fugl? Was working before they did. She been trying to be Alle simpelthen partykiller. Alle sindssygt. Hvad sker der, Morten Næs? Tak for